Best for søjl, grøngødninger og efterafgrøder, praktisk information. Hej, is... jeg hedder Michaela, og jeg forædler efterafgrøder og grøngødninger. I denne video vil du lære, hvordan man dyrker efterafgrøder og grøngødninger, og hvorfor de er et vigtigt redskab til at forbedre jordens sundhed. Efterafgrøder dyrkes mellem høst af en hovedafgrøde og såning af den næste hovedafgrøde. De vigtigste grunde til at så efterafgrøder er at beskytte jorden mod erosion, at øge jordens frugtbarhed, at forbedre jordstrukturen, at lette infiltration af vand og at bevare næringsstofferne i det øverste jordlag. Der er flere udtryk for denne praksis og de kan bruges mere eller mindre om den samme situation, men der kan være nogle specifikke forskelle i brugen, afhængig af, hvad din primære årsag er til at bruge efterafgrøder. Når efterafgrøderne er inkorporeret i jorden, kaldes de normalt for grøngydninger. Efterafgrøder bruges for at undgå næringsstoftab, især kvælstofudvaskning. Mange forskellige arter kan bruges som efterafgrøder, hvor hver har specifikke fordele og behov. Nogle er frostbestandige og overlever vinteren, andre fryser let ned. Ved brug af grøngødninger bliver næringsstofferne optaget af afgrøden og returneres til jorden for at blive brugt af den efterfølgende afgrøde. Et velunderbygget valg af efterafgrøder forbedrer sædskiftet efterafgrøder, som ikke er følsomme over for de sygdomme, som er forskellige fra de primære afgrøder i sædskiftet, vil mindske det generelle tryk af jordborgende sygdomme. Best for søjldatabaserne er effektive værktøjer til at bestemme, hvilke efterafgrøder, der passer bedst ind i sædskiftet. Udskillelse af eksodater fra rødderne og yderligere organisk materiale fra efterafgrøderne kan stimulere jordens mikrobielle aktivitet og påvirke den mikrobielle sammensætning i jorden. Begge faktorer stabiliserer og øger den mikrobielle sammensætning, hvilket igen kan reducere trykket fra jordborne sygdomme. En hovedgruppe af efterafgrøder er græsarter hvor nogle af arterne er tæt beslægtede med kornafgrøder. De vokser hurtigt, og nogle arter vokser selv ved lave temperaturer. Frø til disse afgrøder kan let skaffes i alle områder i Europa. Græsser, som bruges som efterafgrøder eller grøngødning, anvendes også i forbindelse med græsning eller fodring af dyr. De fleste græsarter kan overleve vinteren. En anden vigtig gruppe af efterafgrøder er de korsblomstrede arter. De vokser meget hurtigt og er derfor gode til at kontrollere ukrudt. Nogle bruges til at reducere sygdomsforekomsten i sædskifter med meget korn, andre for at undgå kvælstofudvaskning. Nogle af de korsblomstrede afgrøder kan overleve vinteren, mens andre er frostfølsomme. En anden fordel ved de korsblomstrede arter er deres dybe pælerod, som hjælper med at forbedre jordstrukturen. Bælplanter har den fordel, at de er kvælstoffixerende og derved kan give dette vigtige næringsstof til den efterfølgende hovedafgrøde. Flere bælplanter anvendes som efterafgrøder. Det spænder fra kløver med små frø til vikker med mellemstore frø og til hestebønder med meget store frø. Bælplanter fungerer bedst, når de etableres tidligt i sæsonen og bruges mest i en blanding med andre efterafgrøder. Der er flere hurtigt voksne arter, der ofte bruges som efterafgrøder, såsom almindelig honningurt, boghvide eller tagetes. Detaljeret information om alle disse arter kan findes i et bedst for soil inspirationsark. Efterafgrøder kræver den samme omhyggelige dyrkning som hovedafgrøder, et godt forberedt såbed er vigtigt for en vellykket efterafgrøde. Brug af kvælstof er især vigtigt for at sikre en kraftig efterafgrøde. Ligesom for hovedafgrøderne, så skal de kvælstof, som ikke er optaget af den forrige afgrøde, tages i betragtning. Forberedelse af såbedet er vigtigt for at sikre en hurtig og ensartet etablering af afgrøden. Det skal tilpasses frøets specifikke behov. Der bør bruges sunde frø med hurtig spiring for at sikre en vellykket etablering af afgrøden. Vanding kan være nødvendig i afgrøder, der dyrkes om sommeren, især for hurtigt voksende arter som senep eller sorgum. Udvalgte arter skal være modstandsdygtige over for de mest relevante sygdomme og skadedyr i det område, hvor de dyrkes. Nogle arter har specifikke egenskaber, såsom at indeholde sekundære metabolitter, der kan have en biofumigationseffekt. Mere information om biofumigation findes i en bedst for soil video og inspirationsark. Nogle efterafgrøder eller andre arter dør om vinteren, hvilket letter deres indarbejdelse i jorden det følgende forår. Sådanne arter er ikke egnede som grøngødning om foråret, da de vil nedbrydes, før de bliver inkorporeret i jorden om foråret. På den anden side skal efterafgrøder, der dyrkes om sommeren, især i Sydeuropa, være varmetolerante. Derfor er det meget vigtigt at vælge arter, som er tilpasset de lokale klimaforhold. Da efterafgrøder også kan være værtsplanter for jordborende sygdomme, skal valg af disse tilpasses sædskiftet med de hovedafgrøder, som er vigtige økonomisk. Græsarter passer især godt i systemer og sædskifter, hvor der ikke dyrkes græsrelaterede arter. De korsblomstrede arter er bedre egnet i sædskifter med afgrøder, hvor der med undtagelse af vinterraps normalt ikke dyrkes brassica-arter. Derimod passer de ikke godt i grøntsagsproduktionssystemer, især i Nordeuropa, hvor der dyrkes mange korsblomstrede grøntsager. Endelig og vigtigst af alt afhænger af valget af efterafgrøder eller grøngødninger af den primære årsag til, at de skal sås reducering af jordbårende sygdomme, undgå kvælstofudvaskning, beskytte mod erosion, øgning i organisk materiale, Efterafgrødernes egnethed i sædskiftet med de vigtigste afgrøder kontrolleres ved hjælp af bedst databaser.